ryg. Og alle ting er jo nemt, hvis det er sådan, at man har masser. Så vi tager lige. Først så tjekker vi om ventil, og det er dejligt. Ikke kugleventil, så det er dejligt nemt at starte op. Det kan også være den, der spilder luften. Så, ja. Løfter lige omløberen her. Skubber ventilen op. Du er helt klar, at hvor det også er. Lasse. Sådan der, så sidder dækket løs nemlig. Så kan vi lige. Og her så skal man passe på, for vi kunne ikke finde det rigtige dækjern. Så vi tager lige holder den der, og så skubber vi dækket ind, så det ligger inde på midten. Det er nemlig sådan en kanttrådsdæk, det her. Så det bliver så langt som muligt. Og så vipper vi det ud over kanten. Nu skulle det, vi helst have haft to. Nu skal vi se, om vi kan trække den. Og så kan vi skal lige bruge en ekstra skruetrækker. Eller noget andet. Kan du lige holde den her, Lasse? Den der sådan bliver hængende der, så tager jeg lige skruebrækken. Sådan der, og så ud over kanten med den. Og vi tager lige en runde mere her. Sådan der. Du kan gerne slippe derovre, Lasse. Den vægtende skruetrækkeren kan holde den der med lidt held. Og som sagt, man skal passe på ikke at komme for langt ind, så man får fat i selve slangen, fordi så klipper man hul i den med skruetrækkeren. Husk at holde kameraet stille, så det ikke bliver rystet, ikke også? Og så for at tage en god sweater på, inden man skal stå ude i det hårde danske vinter- og sommervejr. Sådan der. Sådan der. Så tager vi lige og pumper luft i. Det er dig, der er specialist i det, Lasse. Juken, så må vi hellere opføre os ordentligt, hva'? Og så gnider man lidt på den, og så kan man mærke, at der er en god skiv her. Så kan jeg se, der er et stort hul der. Så det er ikke så underligt, at den... Sådan der. Så skal vi lige bruge sandpapir. Prøv lige, det var der, den var. Og det er en god ting, hvis man lige sørger for, at der er pumpet lidt luft i her, så kan man lige rive den lidt her. Og det her, der gives jo ikke noget for finhed. Det her, det er en hurtig nødreparation. Og man kan selvfølgelig bruge fingeren også. Men... Og så skal den lige sidde et øjeblik. Og man kan godt have finhed. Fjerne plastikken bagefter her, når vi først har knaldet på. Det er fedt hul. Prøv lige at pumpe lidt op, så I kan se, hvor hullet er der. Der var det. Sådan der. Sådan der, og der er ikke behov for talkum eller andre hjælpemidler der. Vi lader bare plastikken sidde der. Så lukker vi lige luften ud. Og løfter den her, så vi kan få ventilen. Sådan der. Godt. Og fordi vi er miljøvenlige, så tager vi lige husk at smide den her over. Og vi satte, som sagt, hele butikken på. Der var kun et hul i den. Ja, det er sådan, at jeg
skrænt på sig. Men så plukker vi den her. Bedst, hvis man kan få den lagt jævnt ind. Sådan der. Og så trækker man lige over kanten her. Selve dækket. Hvis man endnu er i luksusvilkår, så den røg den lige uden for slangen, der så står den. Og det er en kæmpe fordel at bruge fingrene, fordi de napper ikke slangen i stykker. Sådan der, men husk lige, den skal være inde på midten, så er den nemmeste at trække over kanten. Ja. Og nu er vi nået til et punkt, hvor det er sådan, at man skal passe lidt på, fordi, som sagt, skruebrækkerne kan meget nemt lige gøre kål på slangen. Så derfor skal man være en lille smule forsigtig. Nogen vil sige meget. Men vi har jo godt med lapper i bøtten, så og det helt galt, så. Sådan der, sæt den på. Og så pumpes der lige op igen. Sådan der. Og nu fordi det her det er under meget civiliseret forhold, så når du har pumpet den op, så tager vi lige og lukker luften ud igen. Og hvorfor gør vi det? Kan I godt regne det ud? Det er rigtigt, nej. Det er fordi, så får vi rettet slangen ud. Og hvis I lader mærke til, så en gang jeg bliver puttet ind, så kan den godt krølle lidt. Ja. Hvis man nu står ude på en udnævnlig yde vej, og for eksempel pumper den op med den her, så pumper man den kun op én gang. Men fordi vi har sådan en lækker pumpe her, og en frisk ung mand, så pumper vi den to gange. Sådan, så er vi jo på banen. Så mangler vi bare lige at rydde op og vende cyklen op. Sådan. Så er vi godt klar. Du har bare stoppet nu.